Nu skal vi snakke om de stående hunde. Og jeg sidder her sammen med René og hans hund, Aja. Og René, hvad er det for en, for en race, du har her? Det er en gammel dansk hund. kom. kom. Det var godt. Gammel dansk som er en stående jagthund. Øh, og er en udmærkelse ved at være den eneste nationale jagthund. Øh, ja. Og hvad er det så sådan en, en stående hund, den skal kunne? Den stående hund den skal kunne afsøge relativt store terrænger altså af mark, øh, og, øh, og, finde, hvad det hedder, fasaner af ærhøns øh, snipper. Øh, oprindeligt øh, har de måske herhjemme mest været brugt til ærhøns, øh, i primært i, i det midtjyske, øh, og så er de jo spredt ud over landet. Sidenhen af, hvad skal man sige, er der jo kommet fasaner til, øh, men, men, i første omgang var det jo mest, mest på kurserne. Øh, I de her dage, så er de, så er de altså faktisk øh, det meget populær som øh, til snebjagt. Der er faktisk øh, rigtig mange, der søger øh, den gamle danske for at bruge den til snebjagt. Og hvilke jagtformer bruger man så sådan en, en stående hund til? Altså en kontinental stående hund og en gammel dansk hund er en, en, en alsidig jagthund, så, så den bruges både på marken og i skoven og bruges faktisk i alle tegninger. Øh, og, og når de har fået en lille smule erfaring, så, så af, øh, afpasser de deres søs oplæg ret fint, alt efter om de er i skov eller, eller på åben mark. Altså, så, så de indsnæver typisk søde en del, når de går i skoven øh, og bevarer kontakten. Ja. Og det er, det er fuglevildet, der er, der er det primære for en, for en stående hund? Altså, det, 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 er en stående hund udmærker sig ved. Det er at, at, have nogle særlige egenskaber for, for fuglevildet, men, men, øh, men, men de, øh, de, de er altså faktisk også ret gode i skoven til, til hårvildsjagt. Øh, ja. Og hvor befinder hunden sig henne under en, under en jagt i forhold til dig? Øh, på marken så, så befinder den sig sådan inden for cirka 100 meter, øh, og, og så søger den ud til, til siderne, øh, højre og venstre, og så krydser den ind forbi mig øh, sådan med, med, med jævne mellemrum. Øh, den arbejder, og det er noget af det, jeg sætter pris på, for hun arbejder faktisk ret selvstændigt, når den er ude på afstand, men hele tiden i kontakt. Altså, vi er hele tiden i kontakt, men man støder den i eller render den i fasanen eller af hønnen ude på 100 meter, så tager den altså selv stand. Og hvis, hvis den lige skal arbejde lidt for at få sat fuglen, så, så redder den selv det ud og får sat fuglen. Det kan den godt skulle arbejde lidt med. Der blander jeg mig ikke, før i det øjeblik, den står. Og så går jeg op til, til min hund og beder den om at, om at rejse. Og så afvikler vi derfra. Og så skal den jo så, når vi har, når vi har skudt fuglen, så skal den selvfølgelig være dæd og Den til og levere til hånden. Så det er en enkeltmandsjagtform primært? Nej, det, det, vil, det vil jeg ikke sige, men, men, men 3-4 stykker, det, det er typisk, vi går på, på markjagt. Men, men man kan også sagtens gå selv, det nyder jeg meget. Det sætter jeg stor pris på, ja. Og, og du befinder dig typisk så bag ved hunden under en jagt, og så lader den, lad den arbejde? Er det sådan? Jeg befinder mig altid bag ved hunden. Øh, og så, så så det er hunden der kommer kommer i vind for fuglene først, øh, så, så, så vi skal udnytte dens, <laughs> dens egenskaber og, og være til sådan set jaktinstinkter optimalt. Ja. Ja. Du nævnte det her med at det er en race. Der findes også de engelske. Hvad, hvad er forskellen på sådan de to grupper? Øh, jamen, jamen, øh, jamen, den den er egentlig altså, de kan jo noget af det samme, ikke? men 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 de engelske er jo nok endnu mere specialiseret i fuglehåndtering og fuglarbejde. Øh, og de, og de bliver også øh, Primært brugt øh, til, til, til fuglejagt. Øh, de kan også bruges til det andet, hvis de bliver trænet til det. Hvor de kontinentale, de, de, de udmærker sig ved at være sådan lidt mere allround. Altså, de bruges også til svejsarbejde, og de bruges også til til øh, og de bruges også i i, i skov og mark, sådan alt efter hvor hvor man nu har har jagt, og hvad man bliver inviteret med på, kan man sige. Så, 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 så der er de engelske lidt mere specialiserede, og de går også længere ud, og de går hurtigere, og de går stærkere. Øh det, øh, jeg, jeg prøver nogle gange at, at sammenligne. Hvis jeg skal sammenligne dem lidt, så, så, så er det her øh, en god, solid øh, Land Rover, hvor, hvor dem, den engelske måske er lidt en, en Ferrari eller Lamborghini. Hvis man kan hvis lave den sammenligning. Yeah. Ja, det er godt. Tak skal du have. Velbekomme.